Mit navn det er Jeppe Bergman Rasmussen. Jeg er ejer og står for vores salg her på FM Bulkhandling. Vi er en virksomhed, der laver maskiner til transport af løs bulkvarer. Og det gør vi med nogle maskiner, der er beregnet til drift i 24/7, 365 dage om året. Den korte historie af vores maskiner er jo, at de er built to last. Og det er enormt vigtigt for både os og for vores kunder, at det er en kvalitetsvare. Det vil sige, at vi bruger det rigtige stål, der skal bruges til opgaven. Vi er præcise, når vi laver vores ting. Det er robuste maskiner. Vi går ikke på kompromis med at lægge noget billigere kæde i en kædetransportør. Vi bruger den kraftige kæde. Vi går ikke på kompromis med vores kamhjul, vores vendehjul, vores toptromler, vores bundtromler, vores remme osv. Vi bruger det bedste af det bedste til vores maskiner. Det gør ikke, at vi er de billigste på markedet. Det gør, at vi er de bedste på markedet.